der foregår her? Ikke noget. Hvad skal det sige? Jeg er nødt til at signalere. Signalere! Nu kan det kraftsnus med sig være nok! Vi skal da nu ud og hyle, men jeg prøver hjem at bruge min damptrykte vandslagsskab! Tror du, det høreste sværke hernede? Jeg skal færdig med det her, Janvald! Jeg skal nok! SS Marta, kræk i skule, du er skøn som en tun i leg. De der siger, du er grim som en ælling, rynket af rust og pittet af møg. Og langsom og sløb og hæslig som få, de kender ikke spor til din charme, gamle mand. I forsvoget dram! Telegrammer. Jo, der kom forresten i de morse. Ja, jeg har jo sagt, at jeg skal have telegrammer omgående. Ja, det var bare noget pjat. Hvor har jeg det nu, lad mig se. Der kom telegram. Nu igen. Hvad tænker de mennesker på? Ja, jeg tror, vi fik sendt det regnskab, sidst vi var i Piraeus. Jeg har jo også andre bestillet, ikke? Det er ikke så lige til. Nej, det ved jeg godt. Hvad er det skidesmart, det der? Tak. Men hvad så? Hvad så, når alle de der tal der, hvad gør man så? Så sætter man nogle nye på. Hvorfor det? Vores indtægter er for små, ikke sandt? Altså må man gøre udgifterne mindre for at kunne udvise overskud. Jeg er ikke alene rystet, jeg er såret og skuffet og dybt bedrøvet over at se danske sømænd udvise en sådan mangel på respekt for orden og disciplin og alt det træfokken står for. De er fyret. Så går vi gennem strædet. Gennem strædet? Det går aldrig. Der er kun 5 farver i gang, og vi stikker 6.